Okay, jeg hører jer. Ja, det er utrolig lang tid siden, at Kongen af Premier League sidst er kommet ud. I am sorry, jeg ved det godt, det er for dårligt. Specielt når jeg vitterligt sagde første episode, der ville gå sådan max, hvad var det jeg sagde, 2-3 dage mellem hver episode, og nu er det bare gået sådan over 2 uger. Det er min fejl, I'm sorry. Så i dag har jeg så tænkt mig, okay, ved I hvad? Ikke mere pis, nu skal vi til banen med noget Kongen af Premier League, som vi kan se her. Vi skal møde Barnsley, en kamp, vi bare har ventet på i så lang tid. Sikke en kamp, vi har siddet ventet i 2 uger på at se, hva'? Og for lige at gøre det hele lidt bedre, så vil jeg sige nu, at hvis den her video, den rammer 250 likes, så kommer næste episode af Kongen af Premier League ud allerede i overmorgen. I promise. Lad os se, om I kan gøre det, for nu så skal I i hvert fald bare i gang med kampen her igen. Det er så lang tid siden, jeg har spillet her, så det bliver sjovt at stille en opstilling, fordi jeg næsten allerede glemt, sådan, hvem der klarer sig godt og sådan noget der med det. Det finder vi ud af. I anledning af, at det selvfølgelig er en kamp mod Barnsley i Carabao Cup'en, så er det selvfølgelig sådan, jeg plejer at gøre. Jeg stiller op med, ja, og det giver selvfølgelig meget god mening, stiller op med knap så stærk en holdopstilling. Vi har så alligevel Kante ind, og det er alene af den grund, at vores anden CDM, Bakayoko, faktisk er meget træt, for ham har jeg åbenbart brugt de sidste kamp. Så han er meget træt, derfor kan han ikke få lov til at spille i dag, men ellers har vi altså holdopstillingen som følger. Selvfølgelig Caballero på mål, Reece James, Hector Tomori og Tejes nede i forsvaret. Det er altså næsten, det er fuld reserve dernede næsten. Vi har Van Ginkel på CDM, selvfølgelig sammen med Kante, som sagt. Jeg ville gerne have haft Bakayoko, han var åbenbart træt, og Kante er som altid fuld fitness for some reason, så han bruger vi selvfølgelig. Kanterne har vi altså Sancho og Pulisic, det er selvfølgelig 2 førsteholdsspillere. Så har vi Mason Mount på offensiv midt, og så kan vi altså prøve at køre med en Kai Havertz op foran, mest af alt fordi både Tammy Abraham og Batshuayi var meget, meget trætte, så derfor får Kai Havertz lov til at prøve at starte op foran. Altså det kan være, han kan spille en rolle, altså han har jo fine stats, angriberstats kan man sige. På bænken har jeg også nogle som Hudson-Odoi og sådan noget der, så altid selvfølgelig nogle spillere, som også skal komme ind og få lidt spilletid, hvis det er. Så ja, lad os bare komme i gang med kampen. Ej, det er lækkert det der. Øj, hvor er det godt spillet. Ja, tak, vi har Sancho afsted. Bare en Wayne Moon-keeperen her, vi skal bare køre afslutningen egentlig. Okay, den sad så alt for lige på. Så er man op igen her, en Kai Havertz her med højreskøjten. Ja, den får vi heller ikke smaget af, vi har den sådan set endnu. Okay, der mistede vi den så. Stærk det der, Kante. Det er selvfølgelig det, han kan man sige. Havertz her finder en Mason Mount. Det er sgu lige, vi kommer igennem. Havertz i stedet for finder Pulisic, så skal der være 1-0 her. Pulisic, ja, gør det til 1-0. Let's go. Okay, fint spillet her, ikke så meget der, det er fuldt fortjent, det er også der har siddet på det meste, vi har ikke haft nogen chancer rigtigt ud over, ja, sådan der lige til at starte med, men altså vi har skabt chancerne, eller vi har skabt mulighederne, kan man sige, vi har bare ikke rigtig kommet ind til at kunne få en afslutning af stedet, det får vi så der, Pulisic selvfølgelig skuffer han ikke derfra, ligesom i virkeligheden, så er han brandvarm foran målet her, gør det altså til 1-0, så bliver det vel bare flyttet til halvleg her, når vi sparker den op, ja det gør det altså, okay, 1-0 til os her, fint. Ikke så meget at komme efter der, vi har sgu ikke rigtig, altså efter vi kom foran 1-0, så har det bare været sådan meget stille og roligt. Vi har ikke skabt det helt store, men omvendt bare, jeg har heller ikke haft noget som helst altså. Så det fortjener nok, vi foran her. Spørgsmålet er så, om vi skal lave nogle udskiftninger, eller om vi bare skulle fortsætte. Jeg kan se, men så meget er faktisk en okay træt, okay. Det er ikke så godt, men så giver det måske meget god mening, hvis man holder sådan noget dårlig igen, altså fordi igen, det er ikke en spiller, der får så vanvittigt meget spilletid, så vi kan smide ham ind og give ham lidt spilletid, det synes jeg er virkelig, virkelig fedt. Så det gør vi. Ja, det er godt spillet det her, Sancho, come on. Ja tak, vi kommer udenom her. Jeg ved ikke, hvordan det kan lade sig gøre, men Hudson-Odoi her. Træk ind i banen der, Hudson-Odoi gør det til 2-0. Let's go, man. Lige skiftet ham ind. Kommer ind på offensiv midtbanen der og smækker den i kassen til 2-0. Lækker der til, at han griber chancen, når han rent faktisk får lov til at komme ind. Det er jo godt lavet. Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvordan vi kommer igennem med Sancho. Det giver rigtig nogen mening. Men den der dragback, den er altså fantastisk. Og afslutningen, den fejler heller ingenting. 250. Ja, det er lækkert. Vi ser en Pulisic faktisk. Han er ikke offside, så vidt jeg ved. Det er han ikke. Har den endnu her, Pulisic. Lægger den ind til Sancho, og så er det selvfølgelig 3-0. Stærkt, og så er der samtidig også lukket og slukket. Her er exposed vi godt nok Barnsley. Der kan man godt se klasseforskellen. Altså en simpel, altså lige lidt hurtige afleveringer på tværs. Og på midten af banen, og så sender vi bare Pulisic i dybden, ja, og Sancho helt fri modsat, der er altså, ja, der er klasseforskel der, så er der sådan lige en små 20 minutter tilbage, så det giver selvfølgelig mening, at vi lige får brugt de 2 sidste udskiftninger. Først og fremmest, selvfølgelig, så skal vi jo have my man Billy Gilmore ind, han skal jo have sin spilletid, når han har mulighed for det, selvfølgelig skal han det, så har vi 1 udskiftning tilbage, og jeg ved sgu ikke engang rigtig, hvad der vil give mening at gøre. Så jeg tror bare, at vi smider en AC ind i stedet for en
Eller hvad? Ej, det er sådan, fordi så kan jeg ikke give de her to spillere fuld spilletid, fordi de har sgu gjort det godt, og det er jeg heller ikke rigtig ude i. Jeg tror bare, vi tager en Kovacic ind i stedet for Kante. Det er bare for at bruge den. Det er ikke, fordi jeg har brug for det. Vi gør det bare. Nice redning, Caballero. Nice redning. Og så er Kai stukket. Vi sætter ham selvfølgelig i dybden der. Come on. Ja tak, kommer udenom der. Faktisk godt lavet. Ind til venstre skøjten. Den skal vi selvfølgelig bare prøve ud fra. Hvorfor ikke? Oh my god, Kai Havertz. Hvad fuck skete der lige der, man? Hold da op. Tænker, ved du hvad, vi prøver ham skulle lige ud fra. Han har ikke rigtig gjort noget af den her kamp her. Det er ikke, han har spillet dårligt. Han har bare ikke... Jeg har bare ikke set ham, føler jeg. Så får han lige der en lille dragback over til, som sagt, hans stærke venstre ben. Og den der, den kan jo ikke, what? Den kan jo ikke sidde bedre. Den sidder legit helt op i krogen. Prøv lige at dyrke det der. Det er sygt. Det er eddermame godt fucket ind. Fair play. Og så bliver der fløjtet af her. 4-0 vinder vi i kampen mod Barnsley. Fuldt fortjent. Barnsley havde absolut ingenting at komme i overhovedet, eller komme efter overhovedet i den her kamp her. Sidder fuldstændig på den, og virkelig mange af de spillere, jeg har sat ind, har faktisk spillet sindssygt godt. Det var virkelig, virkelig positivt at se. Vi giver en chance til sådan nogen som Hudson-Odoi, og vi giver en chance til Kai Havertz op foran os. Det er bare nogle af dem, der scorer nogle mål, men så kigger vi på forsvaret, så lukker... Jeg ved godt, det kun er Barnsley, men stadigvæk, at vi ser Tomori og Hector lukker fuldstændig på den måde. Reece James spillede vanvittigt godt. Billy Gilmore kommer ind og får lidt minutter, han. Det er selvfølgelig begrænset, hvor meget han kunne nå at gøre. Men altså, vi kan også bare se det her rating, altså... Det var legit vores værste spiller på banen, som i hvert fald, okay, der var godt nok Mason Mount derude med en 7,4, men ellers, udover de to spillere, der blev skiftet ind, som var Gilmore og Kovacic, som det var selvfølgelig fair nok, fordi ja, de kunne ikke nå at gøre så meget, når de blev skiftet ind så sent. Ellers så vores værste spiller på banen, det var Alex Telles, og det siger bare lidt om, hvor godt de unge spillere klarer sig. Altså, vi har alle vores angribere, Sancho, Hudson-Odoi, Havertz, Pulisic for over 9, Reece James for 8,3, Hector 8,8, Tomori 8,4. Fuldstændig perfekt at se på det der. Som altid, så stiller vi selvfølgelig op til interviewet efter kampen. Det har jeg faktisk savnet at lave. Først og fremmest, tillykke med en eftertrykkelig sejr i dag. Forventede du så klar en sejr over Barnsley? Altså, ja, det gjorde jeg egentlig lidt, to be honest. Gutternes fortjeneste, vi skal tænke ham i gang. Det her er en skabelon for, hvordan vi burde spille i hver eneste kamp. Ja, fuldstændig. Vi gjorde det godt i dag. Jeg er glad for, at vi viser, hvad vi er i stand til. Nu skal vi bare forsøge at fortsætte det gode spil fremadrettet. Fuldstændig. Vi spillede perfekt i dag. Der var ikke noget at komme efter overhovedet. Næste spørgsmål. En komfortabel sejr efter de fire mål af Chelsea. Tror du, kampen kunne være endt anderledes i dag? Igen, that's a no from me. Det tror jeg overhovedet ikke. Altså, de havde jo ingenting. De havde ingenting, Barnsley. Altså, hvorfor skulle det nogensinde have endt anderledes? De fortjente et bedre resultat. Nej. Tid til at fokusere på sætte kamp. Vi burde have vundet med mere. Det synes jeg så heller ikke, vi burde. Altså, vi scorede på de chancer, vi kreerede, basically. Lad os bare sige, vi skal heller ikke sidde og sådan fuldstændig ødelægge Barnsley ved at sige, at de bare er shit og sådan noget der. Sådan, det er det, jeg basically sidder og siger lige nu i virkeligheden. Men altså, hey, tid til at fokusere på næste kamp. Det er et sindssygt neutralt svar, så det er det, vi giver. Opgaven blev klaret, og vi fortjente pointene i dag. Jeg er ikke interesseret i at analysere dagens præstation. Vi har allerede blikket rettet mod næste kamp. Jeg kan godt lide at sige, at vi fortjente pointene, men det er en cupkamp, så vi får ikke point. Men oh well, whatever. Næste spørgsmål, kom videre. McGeehan var det helt store lyspunkt i dag. Hvor svært var det at forhindre Barnsley at skabe chancer? Altså, EA, kunne I ikke nogle gange prøve, kunne I ikke forbedre jeres AI lidt, når I skal stille spørgsmål? Ham der McGeehan, legit, jeg vidste ikke engang, han var på banen. Så, der var ikke nogen Barnsley-spillere, der spillede godt i dag. Hvad er det for noget bullshit at sige? Oh well, det var ikke nemt. Vi kan lære ham, vi spillede bare vores spil. Altså, hvad skal jeg svare? Altså, jeg har bedst lyst til at sige, hvem? Han spillede forfærdeligt, ligesom bare resten af Barnsley. I'm so sorry, det kan være, jeg lyder mega negativt. Altså, hvad skal jeg sige? Vi spillede bare vores spil, vi troede på os selv, og lagde ikke nogen særlige planer for at håndtere McGeehan. Og det gjorde vi ikke, fordi, igen, who the fuck is he? I'm so sorry, jeg lyder mega toxic, men altså, jeg håber, I kan forstå, hvad jeg mener et eller andet sted, fordi, hvad fanden skal jeg sige? Så har vi den næste kamp her mod Watford på udebane, og vi kan se her igen, vi ligger altså af point med United, og åbenbart har vi stadigvæk fucking Brighton lige bag os. I don't know. Okay, lad os lige se den her fortsat her. Vi kan ikke gøre så meget end at håbe United taber deres kamp fremadrettet, fordi ja,
altså lige nu så afhænger, vi kan ikke afgøre det selv, vi afhænger af, at United først smider point, og det må vi selvfølgelig håbe på, at de gør. Noget vi selvfølgelig kan gøre, det er at sørge for, at vi vinder vores egen kampe, så vi ikke sakker mere bagud i hvert fald. Så det er selvfølgelig det, vi skal forsøge os mod i dag, her mod Watford på udebane. Og vi er selvfølgelig tilbage med stærkeste, næsten stærkeste holdopstilling i hvert fald. Vi kører den klassiske 4-3-3 med en defensiv midtbane, som altid. Vi har Kepa på kassen, Trent, AC, Rüdiger, Tesne i forsvaret, ikke noget pæs der. Så kan vi altså bare Bakayoko på CDM. Det er ikke fordi Kante er skadet eller træt, men jeg føler bare, at Bakayoko fortjener nogle flere minutter, også fordi jeg vil gerne have givet ham det i sidste kamp, men der har han åbenbart for træt. Så nu får han lov til den her til at gøre det her, så kan vi også give en lille pause til Kante. Ikke at han har brug for det. Og så har vi altså Jorginho Kovacic på midtbanen igen, selvfølgelig. De er tilbage i startopstillingen også. Kanterne kører vi Sancho Pulisic som altid, og så har vi Batshuayi op foran. Så lad os bare komme direkte i gang med kampen. Ja, det er lækkert. Ja, det er så lækkert spillet, det her. Sancho ind til Bakayoko. Nej! Nej, Bakayoko. Du brændte bare ikke lige derfra. Hvad for et mål, dude? Oh my god, det gjorde han ikke, det der. Det gjorde han bare ikke, det der. På frit mål. Giver ham chancen til at sige, okay, vil du bare gå, Joko? Du får endelig noget spiltid, og så gør han det der. Hvad fuck sker der? Ej, det er godt spillet, det der Watford. Er der ikke sejt der? Det var der sgu ikke engang. Puha. Ja, det er stærkt. Ja, det er stærkt, det der. Pulisic er stedet. Der er selvfølgelig kun en vej ind i banen til højre benet, og han gør det til 1-0 mod Watford. Der er stærkt mål. Stærkt, vi kommer også. At rent faktisk kommer ind og lige får vist, at vi kan godt score mod Watford her også. Fordi de havde en stor chance lige før, som det åbenbart ikke var offside på. Der blev jeg sgu lidt bange, for jeg tænkte, okay, Watford har, de kan godt vise lidt tænder, så at vi kommer igennem her så nemt alligevel. Og så Pulisic igen med et mål, der minder mig om det, han lavede i sidste kamp også. Trækker lige ind til højre benet der, og ja, altså den sidder jo faktisk. Den kan ikke sidde yderligere, så det er godt sparket ind. Puh, igen Watford med en chance der, de giver altså ikke op. Og selvfølgelig, han skal tage den der, men stadig ikke fint taget Kepa. Ej, okay, hvordan kan han komme igennem på den der overhovedet? Afslutning der for Watford, puh, de bliver ved med at presse på, mand. Først blandt andet, der bliver fløjt af, når vi lige får den smidt op her. Ja, tak, det gør der, puha. Okay, jeg må godt nok sige, at der er lige nogle chancer, jeg ikke har med til at sidst, fordi de ikke er de største chancer, men Watford har alligevel et par muligheder, hvor de kommer op, og sådan ligner de får en afslutning af sted. Det bliver selvfølgelig så ikke så farligt igen, men de presser faktisk virkelig på det. Det er faktisk dem, der har haft det meste, i hvert fald chancer, vil jeg sige. Det kan vi også se her, de har haft dobbelt mange skud som os. De har så ikke ramt målet, det er så derfor, at jeg vidste, det er os, der er foran, fordi vi har ramt målet den ene gang, vi scorede. Og spørgsmålet er, om vi skal lave en udskiftning, det synes jeg faktisk ikke. Jeg tror, vi fortsætter sådan her. God bold, det der frem til Sema. Indlægget der, vi har ingen foran. Hvad sker der? Hvor er vores forsvar henne? Det er det tredje mål, vi har lukket ind i 11 Premier League-kampe. Det ene var mod Manchester United, som mener, der var et mod Leicester City også. Og så lukker vi det der. Hvor? Okay, hvad laver Zuma helt derude? Eller Rüdiger hedder det. Og hvorfor er AC så langt væk fra sin spiller? Wow! Det var godt nok vildt, det der. Vi havde intet forsvar. Okay, det skal vi altså lige have fikset, det der. Ej, hvad er det for en clearing, det der Bakayoko for satan, mand. Indlægget der. Kom nu AC. Ja, tak. Det er lige ved det der, mand. Ja tak, så ser vi Sancho. Come on, Sancho. Jeg ved godt, du er træt, men du skal altså ind her afsluttet den her. Har faktisk en Pulisic med. I'm sorry, vi tager den sikkert. Vi tager den sikkert. Jeg er nødt til at gøre det sikkert der. Og det fortjener at Dab, åbenbart. Ja, jeg trykker bare på et eller andet. At det så er Dab, jeg trykker på, når jeg bare trykker den random. Det ved jeg ikke. Det siger måske nogle dårlige ting om mig. Oh well. Jeg ved godt, det er. Det er sgu lidt, ja, lidt klam på at tage det der, men altså, jeg er nødt til det, fordi jeg stoler simpelthen ikke på, når det bare er, når det er så vigtigt en kamp, og vi skal bruge et mål til sidst i kampen her. Så Jadon Sancho, det er fint, uselvisk, lægger den af til Pulisic. Og Pulisic er dobbelt mål på den her kamp her, altså. Det er heller ikke dårligt, må man sige. Vi skal dog holde en udskiftning nu, fordi jeg har faktisk ikke lavet den eneste i den her kamp her. Så lad os bare lige få fyret nogle ekstra kræfter ind. Vi skal have en Sumarin i stedet for Rüdiger i hvert fald. Loftus-Cheek ind i stedet for en Kovacic. Og en Emerson ind i stedet for en TS. 2 minutters overtid er officielt blevet færdigspillet her. Jeg tror også bare, der bliver fløjt af, når vi får smækket den her bold op. Springer den op på Sancho her. Og
flot af dig, Maja. Tak, okay, vi skulle lige op på 3,5 minutter åbenbart for some fucking reason. Vinder altså 2-1 herover en hvad er ordet? En uforventet hård kamp mod Watford. Jeg har sgu ikke regnet med, at det vil blive så udfordrende alligevel, fordi Watford er ikke et mega godt hold, det ser vi både i virkeligheden, men jeg tror ikke, de ligger særlig godt i ligaen her faktisk, og at vi så, ja, vi har en afbrænder med Bakayoko først, ellers så scorer vi med Pulisic, så er det faktisk bare, hvad hedder det, Watford, der har alle chancerne at score til 1-1 også, før at Pulisic igen så gør det til 2-1 til os, så vi gør så, ja, de har igen flere skud end os, men altså, de rammer så ikke, der kan man sige, de rammer ikke rigtig målene på dem. Vi tror så trods alt at ramme målet på halvdelen af vores afslutninger, så det er selvfølgelig det, der afgør kampen her og gør forskellen. Men ja, fair play til Watford. Det var en hård kamp. Stil op til interviewet bagefter her. Lad os se. Det kan være, at nu de kan stille os nogle spørgsmål. Sådan, var det en svær kamp, end forventet og sådan noget der? Fordi det var faktisk for en gang skyld en svær kamp. Fordi i stedet for, de stiller spørgsmål, når vi vinder 4-0 over Barnsley, altså det giver ikke nogen mening at stille spørgsmålet der. Første spørgsmål her, hvorfor kom Kante ikke på banen i dag? Okay, fair nok, wow. En lille stikpille. Hvorfor det? Wow, okay, vi kan bare gå iskoldt, hvorfor det spørgsmål? Godt med konkurrence, holdet har prioritet. Altså, honestly, det er godt med konkurrence, det var også det, jeg siger. Det er så godt at give noget spiltid til vores andre spillere også. Vi så andre spillere præstere glimrende i dag, og det glæder mig. Det er sundt med konkurrence om pladserne, og det er bedst, når alle slås for at få spiltid. Det er også fuldstændig rigtigt, så der er ikke noget at komme efter der. Pulisic blev den helt store held i dag med 2 scoringer, der sikrede sejren. Nogle kommentarer. En virkelig god præstation. Vi kan ikke bare satse på individuelle præstationer. En imponerende præstation af Pulisic. Selvfølgelig en imponerende præstation af Pulisic. Der er ikke noget, altså, ikke noget at komme efter der. Man kan sige, at det første mål var okay, men det andet mål, det var bare en tap-in, men stadigvæk, altså, ja, fair play til ham for at være kampafgørende i dag. Jamen, så er jeg så imponeret over, hvordan Pulisic spillede i dag. En suveræn præstation. Chelsea er stadig ubesejret i Premier League. Det er stadig en løgn. Vi har stadig tabt til United. Fat det nu, for fuck's sake. Tror du, du kan fortsætte steamen? Det bliver svært. Det bliver svært, det gør det helt sikkert. Vi har det, der skal til. Vi går ikke så meget bitte. Der er en grund til, at vi er besejret. Vi har det, der skal til, basically. Vi får mindst udgjort i den næste kamp, så skal vi nok fortsætte team. Hvad er det for noget at sige? Vi får mindst udgjort den næste kamp. Altså, det lyder bare... har du aldrig nogensinde hørt en træner sige det? Ja, vi får 100% nu at gøre i næste kamp. Helt sikkert. Det gør ikke nogen mening. Oh well. Det er ligegyldigt. Jeg skal lade mig gå op i det. Vi får i hvert fald i 3 point, og det er det vigtigste. Vi har en... Well, jeg vil sige en meget vigtig kamp mod Juventus her, og det kan det måske også godt vise sig at blive faktisk. Det får vi at se i hvert fald. Men før vi går i gang med kampen mod Juventus, så tror jeg faktisk, at jeg vil vælge at sige, at jeg stopper videoen her. Ja, jeg ved godt, det er trist, og ja, jeg beklager, at når jeg har ventet 14 dage på en kommende Premier League, så kommer der kun 2 kampe, og den ene er en cupkamp, og så den anden mod Watford, for den sags skyld. Og før de begynder at blive irriteret, eller ked af det, sure, og de begynder at dislike og alt muligt, så lad mig forklare jer grunden til det, fordi det vil faktisk... Altså, det vil være en god ting for os begge to i sidste ende. Grunden til, at jeg vælger at gøre det på den her måde, det er simpelthen fordi, jeg kan mærke, at det vil gøre det mere overskueligt for mig at få flere episoder kommet i Premier League ud, hvis jeg lige tager en periode, hvor jeg kun spiller 2 kampe per episode, fordi problemet er, at jeg er i en periode lige nu, hvor jeg faktisk ikke har særlig meget tid, og det er også derfor, jeg ikke rigtig har uploadet virkelig meget, generelt uploadet noget overhovedet, fordi jeg sidder lige nu og skal aflevere en opgave i dansk, som er en... Det er godt nok ikke en eksamensopgave, men det er en eksamensopgave. Det er ikke min rigtige eksamen, men det er en... Hvad kan man sige? En prøveeksamen. Det er basically en terminsprøve, om man vil. Og det samme har jeg også i historie. De 2 opgaver skal afleveres fra i dag af om en uge, og jeg har ikke engang begyndt endnu. Jeg har siddet og læst rigtig, rigtig meget. Jeg har ikke begyndt at skrive opgaven endnu. Og derfor så har jeg faktisk ikke særlig meget tid, fordi når jeg endelig føler, at jeg har noget fritid, jamen så går den på og lave det, fordi det er selvfølgelig også vigtigt, at jeg sørger for at lave mine ting i skolen. Derfor sidder jeg og tænker lige nu, at hvis jeg gør det sådan her i stedet for, at jeg kan sige dem selv, okay, Kraus, vi skal ind og optage en Kongerne Premier League, men vi nøjes med at tage en enkelt, eller vi nøjes med at tage 2 kampe, så gør det mere overskueligt for mig, fordi jeg føler ikke, jeg bruger lige så meget tid på at optage, og jeg føler ikke, jeg bruger lige så meget tid på at redigere. Og så kan det godt være, at man siger, okay, det er lidt ærgerligt, at videoerne bliver lidt kortere, og det er lidt færre kampe. Men til gengæld kommer der også meget oftere Kongerne Premier League ud. Altså man kan sige, vil I helst have måske 2 eller 3 episoder af Kongerne Premier League om ugen, hvor det så er 2 kampe episode, eller vil I have en, måske en, altså hver halve måned, og så er det 3 kampe, så tror jeg i hvert fald godt, I kan forstå lidt mere, hvor jeg vil hen med det. Så jeg håber virkelig, I forstår det, jeg respekterer det. Jeg ved godt, at det er lidt nederen, men igen, jeg kan sagtens forstå,
hvis I synes, det er frustrerende, men som sagt, jeg håber bare, I forstår, hvor jeg kommer fra med det, og I vil respektere det. Det er det eneste, jeg bærer om. Så jeg, som sagt, husk på, at hvis det er, at den her video rammer 250 likes, så kommer næste episode allerede ud i overmorgen. Så der kan I i hvert fald se frem til noget, hvis det endelig er. Så ja, igen, sorry, det skal jeg slutte på den her måde her. Specielt når I har glædet til så lang episode, men det er sådan her, vi gør det, fordi jeg kan mærke, at det giver mig mere overskud, og det giver mig lyst til at lave endnu flere kongerne af Premier League videoer. Så ja, udover det, så er der faktisk igen at sige en tusind mange gange tak, fordi jeg ligesom alle sammen. Tusind tak til jer, der stadigvæk følger med i kongerne af Premier League og stadig støtter sagen og så videre. Det betyder sindssygt meget for mig. Det håber jeg, I er klar over. Igen, hvis I har en ny video, så må I endelig ikke glemme at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.